Hello and welcome to today's video. Today I have something absolutely amazing for you. We were playing defend. We had to defend against the other team escorting the VIP into our safe zone, which means to win the game. We have one life, so we have to take very good care of it. The other team can spawn an unlimited amount of times, so we have 20 minutes to do all we can to defend and make sure the other team doesn't get to the safe zone and win the game. Today I'm gonna be blasting with my MTW by Wolverine. It has an Inferno Gen 2 inside and it's HPA pressured. It's set to 1.9 joules with 0.36 gram BBs. It's set to 30 rounds per second and it's an absolutely beast. Yeah, skal vi prøve at se om vi kan tage deres VIP eller hvad fanden? Kom herop nu, lige nu. Okay. Det bliver så godt fuldt, det der. Lige ned. Ja. Og der var mange. De er alle sådan døde, mand. Okay, pas på. Ah, de skød tæt på lige pludselig. Jeg fik 3. Sådan det. Jeg sagde det jo. Jamen det var det. Tak for det. Nej. Jeg skal have noget footage, mand. Jeg vil gerne pushe ned og tage deres VIP. Men jeg tror, de kommer alle sammen herude. Jeg har skudt 3. Skal vi prøve at gå ned i midt? Men hvis vi bliver skudt, så er det over. Ja, det er det. Der kommer en masse op nu. Hernede? Ja. Ja. Hvordan vil du tage dem bagfra? Oh shit! Jamen, så kommer der bare en herude. Se, nedspawn. Kan du se dem? Nej. Der er 2 nedspawner. De kommer herude. 3, der kommer herud. Og de er ved at skudt efter mig. Røde container. Død røde container. Jeg har røde container død. Det er en fejl. De kommer her alle sammen. Skal vi pushe tilbage, eller hvad? Nu skal vi have noget hjælp over. Lige hernede. Ja. Jeg har ikke nogen skud, jeg lader. Hvad siger du? Nej, det kan jeg ikke. De kommer heroppe i. Han er ramt! En til ramt! Tre ramt. Jeg har 3 nede, 3 nede. 3 nede. 3 nede ude i høj. Oh shit. Kommer lige her ned i containeren. Kommer herovre. Vi prøver at lægge op til videre. Nej, vi kan ikke komme ud.
3 op i højde. Vi burde pushe tilbage, faktisk. Ja. Vi burde pushe tilbage. Det er alt for sent. Kan vi trække tilbage, eller? Hvad synes du? Hva? Hvad synes du? Hvis vi dør nu, så er det hele stort set over. Ja, lad os trække tilbage. Fuck, der bliver skudt efter mig. Jeg holder her bagved. Det er mig. Tre op i høj, tre op i høj. Tre høj ude til venstre. Der er en, der er bange. De kommer ned på vejen, de kommer ned på vejen, de kommer ned på vejen. Ja, jeg går her. Jeg holder her bag, vi holder vej. Ja. Ja, jeg kigger vej. De kommer ned på vej nu. To på vej. To død. Vi er skudt her på Salzburg. Fuck on. Vi har døde over på midt. De er midt, de er midt, de er midt. Foran er sniper næst, sniper næst. Hvis jeg kan stå her, så kan jeg skyde ordentligt. Jeg kan ikke skyde med den her hånd. Det er der, vi skal trække over mod midten. Det må jeg stande bagved. Jeg tror ikke, vi vinder på tid. Hvis vi skal vinde, så skal vi vinde på stræbrum. Ja. Skal jeg se ind i campingvognen? De lægger aldrig mærke til mig her. Måske. Ja. Jeg tager vej. Jeg tager vej. Nul. Ja. Ej, du kan se. Jeg kigger på vej. Ja, jeg holder vej herfra. Jeg fik en. Godt. Så der er stadigvæk en. Jeg tror, det er et lortet sted, jeg står. Der kommer en. Ja. Oppe vejen, han er 20 meter frem. Han er derovre. Kan du tage ham? De er oppe i spawn! De er oppe i spawn! To spawn! Jeg skal have lat. Ja. Der er en spawn, en spawn. Det kommer. Holder du vejen? De er i spawn, de er i spawn. De er i spawn, gutter. De er dernede, 5 meter bagved. Ja, jeg ser. De er oppe bagved os nu, oppe bagved os nu. Vi trækker... De er nede i spawn, hen og nede i hjørnen. Vi skal trække længere tilbage. Jeg siger. Vi kan ikke blive her. Nej, men de er herovre i spawn. Derovre. Ja, vi skal trække tilbage. De er derovre lige der. Er han ikke ramt?
Han død. Jeg trækker tilbage. Ja. Hvad gør vi der? Begge to. Længe med vold. Ja, kom. Ja, ja, det er fint. Fuck, du fik en chok. Jeg er glad for, at jeg har det på optagelse.